Hallo til alle. Jeg går herude i haven og er i gang med at montere vinterdæk på bilen. Og mens jeg er i gang med det, så sad jeg og tænkte, hvad fanden er det? Lige pludselig var der sådan nogle små ting, der dalede ned foran mig, mens jeg sad foran bilen. Ved hvad? Det er småsne, jeg sgu. De havde varslet, regn og slud heroppe i det her område her, men det er sådan noget meget, meget småt sne, der falder lige nu. Det er ikke meget, det er meget lidt. Jeg tror ikke, det er noget, der bliver liggende. Men det er meget sjovt. Det er, jeg ved ikke, om det er tidligt, men det giver sådan en lille stemning af jul. Og det kan godt være, jeg ved ikke, om man kan se det her, men jeg har været ude at sætte lyskæden op på huset her, fordi lige om lidt er det 1. december, og det kan godt være, det er sparetider. Men derfor kan man godt have kæden tændt bare en lille smule her i løbet af december måned. Nå, men som nævnt, jeg var i gang med vinterdækkene, og det var forhjulene. Jeg mangler stadig baghjulene, så vi ses senere.